Men lige så snart der bliver godt vejr, jamen, så skal vi op på den der silo. Jeg vidste det bare, man. Det er derfor, jeg havde så dårligt, da jeg vågnede. Der er en flot find. Hvad? Her. Det er ikke meget for. Det begynder helt at svømme. Det er en stor sådan her. Ej, den der står helt stille. Her. Øj, der er højt derinde. Ja, det er ikke jo meget for det. Skal du se efter, hvordan man gør, Jeppe? Fy for helvede, Magnus. Nu passer du fandme på. Der er virkelig god udsigt deroppe. Det synes jeg, du skal have lov at opleve. Jamen, ja. Jeg har det varmt. Jeg sveder mere nu, end jeg gjorde, da jeg var inde og arbejde. Det er jo godt. Nej. Det ved jeg fandme ikke, om jeg kan her, Rasmus. Det er altså kører. Her. Snart halvvejs, Jeppe. Her, nej. Hold kæft, der er langt ned. Her, der er langt op. Jeg skulle aldrig have kigget ned. Nej, jeg kommer ikke derop. Her. Nej. Så langt, så godt, Jeppe. Her. Jamen, der er flot. Nej, jeg kommer ikke derop. Hvor er det næsten? Her. Nej, for helvede. Hvor er det næsten? Ja. Velkommen til toppen af verden. Nej, jeg kan ikke lide det her. Et trin med op. Så må jeg ikke op her. Det er fint, det her. Du er så langt op. Det er ikke så slemt, hvis snart du er heroppe. Magnus. Der er god udsigt. Fy for helvede. Jeg kan bare mærke, de er bløde, de her hylde. Jeg kan ikke trække vejret lige nu. Også Nej, kommer der nogen op? Kommer der ingen op? Ja, jeg kan mærke det i trappen. Shit. Kan man mærke det godt bare ved ned? Det går væsentligt hurtigere med at komme op, i hvert fald. Lad mig komme ned herfra. Skal vi passe på, at det var her, det gik galt, for jeg er så fed.